17. juli. Altså, vi er inde i september nu her. Det er jo 2 måneder siden. Men prøv lige at se her, hvad der er sket. Lifeguard Customer, som giver altså, de betaler 40 gange, hvad en normal kunde gør. Og måden du så tiltrækker dem på, det er simpelthen ved at lave et beach-tema med table og chair hernede. Og så er der så kommet en ballonmaskine, som giver dig 10% sandsynlighed, eller sandsynlighed, men giver 10% sandsynlighed for, at en kunde køber en ballon og render rundt med den i restauranten. Og så er der så Beach Ball Display Case, som så også er med til at tiltrække Lifeguard Customers. Så generelt så er det her en ret fed sommer-update, som vi overhovedet ikke har fået kigget på, fordi der er så mange andre spændende spil. Vi er gået og ventet på Pet Simulator, der fik en opdatering. Vi er gået og ventet på Fame Simulator, der fik en opdatering. Det her, det er altså for sindssygt. Let's go! Og inden vi lige går videre, så tag lige for trykket på subscribe-knappen allerede nu, fordi vi skal altså op på 25.000 subscriber, så I kan få en house-tour herude på godset, hvor der så er over 600 kvadratmeter. Det er rimelig nice, så tag lige tryk på subscribe-knappen. Lad os lige komme videre. Vi skal lige starte med at åbne gaven herover, og det fik vi lige 100.000 cash. Det er rimelig nice. Så tager vi den der. 33.000. Det er fint nok. Det er et pengetræ. Jeg havde altid sagt til Zoe og Leo, at penge vokser ikke på træerne. Men det gør de altså i My Restaurant, så det er rimelig nice. Skal vi lige prøve at få se på, hvad jeg mener? Altså, vi har en etage, der er ledet. Kan vi se det herude? Nej, vi skal til at rejse. Fordi... Ja, kom ind med. Fordi vi skal altså lige se, om ikke der er en etage, vi kan lave om til beach-tema, så vi kan komme i gang med det her. Er nieren? Er den... Den er simpelthen taget. Spørgsmålet er, om man skal rydde den. Fordi det her, det er jo også nogle af de nye. Lad os se. Den her kunne vi jo selvfølgelig. Den her kunne vi jo egentlig godt. Måske vi faktisk kunne lave noget herinde i midten, der er beach-tema. Lad os lige prøve først og fremmest at hoppe over shoppen, og så se, hvad er det for nogle beach-tema-ting, vi har. Er der kommet nye stove og så videre? Er der det? En YouTube-kunde? Lækkert! Clean. Okay. Vi har sådan... Der kan man ikke have. Man kan ikke gå ind i vinduer, så ved det. Det er altså kun på Mr. Lemmem-kanalen, I lærer sådan ting. Vi skal... Er det herovre? Okay, der er i hvert fald noget beach-tema lige der. Og hvad er det her? Det er... Dem kender vi allerede. Men er der noget, der passer til beach tema af dem her. Og der kom jule ind i byen. Okay, så vi køber lige 95.000. Okay, så vi laver ikke for mange af dem. Sådan. Ja, så siger vi, at vi har fået nok af dem. Så køber vi lige nogle stykker af dem her også. Sådan der. Okay, sidder jeg fast nu? Det synes jeg, at jeg sidder fast. Okay, der er skilt i vejen. Hey. Så. Sådan, så kommer vi ud. Det lykkes. Men er der ikke også nogen af dem her, der passer til det nye tema? Skulle det være dem der? Stainless counter. Luxury counter. Penthouse counter. Futuristic counter. Ticket table. Hvad koster den? Har vi den? To create customers. Okay, vi har den ikke, så vi tager lige en enkelt her. Sådan der. Skal vi ikke sige, det var det? Men vi er så nødt til at lige kigge, om ikke der er noget mere, der hører med til beach-tema, fordi det kunne også godt tænke os et rigtig godt beach-tema. Kunne vi ikke godt det? Hvad med det der? Det er bare standard wooden counter. Marble counter. Ja, okay. Det er så det, vi gør for nu. Vi hopper lige tilbage i... Var det 8. etage? Hallo? Vi går da ikke. Der! Det var ikke 8. etage. Vi prøver bare lige at hoppe herover en gang til. Og vi hopper altså ned i bunden for at se, om julemanden han tilfældigvis sidder fast. Ah, det ser ud som om, at det glitch, de desværre har fået lavet. Er der nogen af jer, der har prøvet, om han stadigvæk sidder der? Om han stadigvæk sidder fast? Fordi det kunne være ret nice, hvis det er glitch, de valgte ikke at lave. Fordi du kan være helt sikker på, at han ved, at den er der. Men ligesom jeg har det med mine spil, så kan jeg virkelig godt lide, når der er nogle glitch, der ikke rigtig skader, men som bare gør spillet lidt sjovt, giver nogle fordele. Nå, vi skulle altså op på 8. etage. Jeg mener, det var der, vi lige stod og kiggede før. 8. etage, der var du. Godt, så lad os prøve at få... vi skal have nogle furnitures ind her. Og det, vi skal have, det er, at vi skal have nogle stykker af dem her. Spørgsmålet er, hvor pæn at stille sådan en. Vi kan prøve at gøre... Sådan der. Sådan der. Har jeg kun købt 2? Nej, vi kan jo godt købe flere. Hvorfor kan jeg ikke? Der. For så kan vi jo egentlig godt stille en mere der.
Og så en mere. Det går ikke godt, det her. Hvorfor? Der. En mere. Der. Ser det ikke rigtigt ud? Kunne man ikke godt gøre det der? Så burde der altså være mulighed for, at vi kan tiltrække mange flere. Så nu placerer vi altså bare lige nogle stole. Hist. Og her. Der. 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 Har jeg ikke flere stole? Jo, jo. Jeg synes, den glitcher lidt, det her. Det ved jeg godt, spil gør. Men den er lidt træls lige nu, synes jeg. Godt. Så kan vi vente den en sidste omgang. Placer en der, placer en der, placer en der. Og placer en der. Godt. Så har vi altså det, vi skal bruge for nu. Spørgsmålet er bare lige, om der er noget andet hyggeligt, vi skal sætte op. Ikke noget, jeg tænker, vi har lige her i hvert fald. Men det her, det skulle altså tiltrække flere beach customers. Og så synes jeg egentlig bare, nu skal vi lige prøve at hoppe ned i bunden og så se, om... der er penge. 33.000 igen. Hadda. Er det fast pris? Har nogen af jer, der ved det? Er det en fast pris? Men prøv lige at se her. Derudover, så er der jo lavet det fedeste beach-tema herude. Jeg ved ikke, om den her giver noget. Jeg gør den ikke. Der er lavet det fedeste beach-tema. Den er ikke god at hoppe på. Og det er jo bare... Det er jo lækkert at se. Nu ved jeg godt, at det her det er Big Game-spil. Men det er faktisk ikke Preston, der står for det her spil. Det er en af hans programmører, som så får del i indtægterne her. Og det kan man altså se, fordi at der sker noget hele tiden. Preston, han er hammerdygtig, men... Han er bare, jeg tror han har tjent så mange penge, at han simpelthen ikke får gjort noget længere, fordi ja, jeg synes Pet Simulator opdatering, den var en lille smule trist faktisk, fordi nu er jeg færdig med den. Hvad så? Jeg har set nogle forslag, prøv at starte forfra. Ja, det er nemt at sige. Altså det er nemt at sige et spil, det kan være godt, hvis du bare starter forfra. Der er jo ikke rigtig lagt op til, der er ikke flere levels, jeg kan blive. Der er ikke, der er kommet flere pets til, du kan få lov til at købe for rigtige penge. Ja, smart, men det er jo ikke et spil, så er det jo bare en legetøjsforretning. Når du gennemfører en hardcore, hvad så? Der er ikke nyt. Normal mode, den er helt ødelagt. Altså, Pet Simulator har dræbt Pet Simulator. Fordi normal mode blev ødelagt af hardcore mode, så du spiller hardcore mode, så er der ikke rigtig mere at komme efter, og petsene er svære at få fat i. Det er altså, ja, det... Den er ødelagt en lille smule. Jeg synes i hvert fald, der er mange fede... Santa! Der er mange fede spil i gang derude lige nu. Og jeg er stadigvæk fan af Pet Simulator. Det er derfor, jeg snakker om det. Det er fordi, jeg er helt vild med det. Men jeg gad bare godt, at det var, ja, der skete noget mere. Men heldigvis er der så mange fede spil på Roblox, og heldigvis er der så mange fede spil, I også godt kan lide at spille, og I også godt kan lide at se. Og derfor er det også sådan et spil som My Rest... Goddag, velkommen til... der kom en lifeguard! Vi fik altså set en lifeguard! Sådan. Nu er jeg altså spændt på, hvad han kan tjene. Der er nogen, der står og spiller. Altså, vi har altså tjent ret mange penge lige nu. Lad os lige prøve at se, er det her julemanden er? Nej, julemanden han, jeg tror det er noget med, at omkring juletid, så giver han faktisk endnu større bonus, og det giver sig selv, det vil være et mega fedt event at få lavet. Så jeg synes altså, det er... Ja, jeg kan altså stadigvæk rigtig, rigtig godt lide My Restaurant, og ved du hvad? Og det lyder så mærkeligt, når jeg siger, at jeg godt kan lide det, fordi jeg havde fuldstændig glemt, at det var der. Det skal jeg altså lige huske at få spillet noget mere. Ja, så det har jeg spillet, og jeg har spillet Winter Disaster, så jeg har spillet Fame Simulator, og jeg har spillet Fame Simulator en hel del. Prøv lige at hoppe ind og så se, hvor mange Fames jeg er oppe på. Det er rimelig nice. Men Vestby, hun stikker stadigvæk helt af, så hende skal vi jo også have fundet. Men det her, det var altså den seneste opdatering fra Big Games i My Restaurant, og den er ret nice. Så du, hvor muskuløs ham der livredderen han var? Ikke lige så muskuløs som mig, men det er rimelig nice alligevel. Lad os hoppe over og se dagens subscriber. Dagens subscriber i dag er Just Gulle! Og tusind tak for det. Du har lige kommenteret på den video, der handler om Winter Disaster, som er et spil, som jeg har lavet. Og du siger, at det ligner et mega fedt spil. Tusind tak. Jeg håber, du får spillet det. Og jeg håber, du nyder, at der er et spil, hvor du stort set ikke behøver at købe noget som helst, men bare går hoppe ind og så bliver jagtet på livet løs. Jeg glæder mig vanvittigt meget til at se jer alle sammen i næste video. Kun hvis I subscriber. Men indtil da, der synes jeg bare, du skal se en af de andre videoer, der kommer lige her.